Hej sammen. Kæft, det er længe siden, hva'? Mit navn er AJP, og velkommen til kanalen. Jeg er begyndt at lave TikToks, og jeg er ikke så god til det, men det skal nok komme. I den her video, der skal jeg have sat ny udstødning på. Ikke hele systemet, bare potten. Jeg har solgt min SC Project på det, fordi jeg havde et problem med, at når man sad på den, så hælen og sådan noget hernede bagved, der sad min fod ligesom på linkpipen og selve udstødningspotten, og når min kæreste sad bagpå, så havde hun sådan set samme problem. Ydermere havde vi så det problem, at ved min SV Motec Task, som jeg er super glad for, de kom så tæt på, at der kunne ikke være en finger imellem, som så betød, at der var masser af ting i dem, og kæresten sad bagpå, trods det, at sædet var højere end ergoskallen er, så blev der så varmt lige op ad taskens bund, at den faktisk smeltede, og noget af alt det der akryl, det bare var helt fucked. Så ja, jeg har erstattet dem med nye tasker, som ikke fejler noget, så tænkte jeg, jeg er glad for min udstødning, og jeg har jo kørt med det i langt over et år, så hvorfor skifte det? Hvis man nu kan. Og så fandt jeg ud af, at Motostyle lige havde mulighed for at bestille de her MIV-potter hjem. Så fandt jeg en, som jeg synes, jeg skal se. Så den finder vi lige frem. Jeg sad jo og kiggede på mange forskellige typer. Og den, jeg fandt frem til, var Sono Black fra MIV. For den har den lidt af den samme form, og så alligevel ikke. Den er stadigvæk sort osv. Så lad os lige pakke ud og finde ud af, hvordan den egentlig ser ud i den virkelige verden. Og så skal jeg sige lige i den her sammenhæng, det er, at når man bestiller potter og sådan noget, så fandt jeg ud af, at der var jo det her problem med, at forrørene kan være forskellige fra, hvad man normalt har, og hvad der står, hvis det er EU4 og hvis det er EU5. Det, der nemlig er sådan lidt en have ved det her helvede, det var, at min motorcykel er en 2020-model, så jeg har bestilt 2020 forrør for SC Project. Hvad jeg så senere lagde mærke til, og egentlig ikke tænkte over dengang, det var, at der stod for race only. Og det er fordi, så ved de godt, at den ikke er godkendt til gaden. Så deres 2020 forrør til en Z900 Kawasaki fra 2020 er egentlig EU4 kun godkendt. Det betyder, at stykket hernede på manifolden, som er spidsen op til linkpipen, det er handdelen op i linkpipen og ikke omvendt. Og det er sådan set den store forskel på EU4. EU4 det er forrør, der skal ind i linkpipen. EU5 der skal manifolden ud over. Så vær lige opmærksom på det. Det er måske ikke det. Rigtig sted, jeg pakker ud. Her er det. Linkpipe. Det er spændende, det her. Fyld. Og manual. Hvad har vi hernede? Spændebånd og ophængning. Nå, så potten selvfølgelig. Skal jeg ikke sætte fedt fingre på. Den er sgu da nice. Og så med udtalelige DB-kilder. Er det bare en popnit? Så er DB-kilderen ikke sådan bare lige til at tage ud. Nå, og så lige det der vigtige aspekt med den her skide linkpipe. Kæft, jeg håber det passer, mand. Se. Der kan man så se her. Det her, det er stykket, der skal ned på manifolden. Og det kan så gå ud over, og så klemmes til det, derfor der er de her sliser her. Og den anden ende, den skal så op i potten. Så det virker. Så nu skal vi bare lige have monteret den. Jeg vil gerne lige blive klogere på den der DB-kilder der, hvordan vi får den ud. Det er bare en popnitter, og ikke en skrue, man tager ud. Så skal vi se, om vi kan sætte den her fætter her på. Sådan der. Batman. Så skal vi lidt bare have sat den på. Nå, lad os komme lidt videre. Jeg ved som sagt ikke, om det skal være de tykke her. Jamen, det skal være de små. Så lad os lige prøve at trække den her nedover. Og den kan gabe lidt. Så er der nogenlunde. Nå, de skal prøve i siderne selvfølgelig. Det føles sgu meget tilfredsstillende egentlig. Vi ved så ikke, om det er lige præcis her. I forhold til længden på potten. Nå, nu har jeg lidt tid senere. Så fik jeg det til at passe. Jeg kan se, at selve båndet her, man skal sætte på med,
hænge den i. Det skal faktisk ret langt ned på potten, som I kan se her. Men så kommer det til at passe nogenlunde. Ligesom vi kan sætte den på lidt så smooth, som jeg gjorde før off cam. Det kunne jeg så godt. Jeg ved, om den så skal uden på den der. Jeg skal lige en gummiring her imellem. Den her lille fætter her. Den skjuler man ligesom beslaget i. Nej, ikke skrive for langt. Nej, gider ikke. Så. Kun sådan efter behov, ikke? Fordi så skal vi også lige have spændt den der nedenunder. Det er den pæneste måde lige at gøre sådan noget på. Så. Nu kommer der modstand på. Og så skulle det vist være rigeligt. Og så spænder vi lige efter herop. Done deal. Så skal vi ud og høre, hvordan den er. Den lyder pissegodt. Og selv med DB-kilderen, jeg tror faktisk, den lammer en lille smule mere, end SC Projecten gjorde med DB-kilder i. Men jeg er ikke helt sikker. Men det kan også være fordi, at jeg husker det sådan. Som om, at den lammede mindre. Men det kan selvfølgelig være fordi, jeg så har vendet mig til den. Så er jeg lige ude og køre en tur, skulle lige tjekke noget dæktryk og sådan noget. Skulle lige prøve at køre med 2.3 og 2.6. Det gad jeg ikke rigtig længe. Det kunne ikke rigtig svare sig. Det føltes lidt fæsent. Så nu kører vi lige ned til Egå Marina. Det tror jeg selv aldrig, jeg har været nede før. Høj er det? Bunde, har vi været hernede? Det tror jeg ikke rigtig, man kunne have. Og vi skal lige ned og tage nogle billeder af udstillingen. Der må være et eller andet sted, vi kan komme ned til vandet. Det kan ikke passe andet, hva'? Jeg har ikke planlagt et nyt meetup, selvom det ligger lidt i bøgerne, at, at det nok skal komme. Så jeg ved ikke lige, jeg tænker, at Sønderjylland er sådan set det bedste bud, for i Sjælland har vi haft en del gange. Men der er også en del mennesker, der er stødt til siden, som gerne vil have, at det bliver på Sjælland. Det er sådan lidt svært. Det næste event, det er jo sådan set track day. Som jeg glæder mig en del til. Skal vi lige have den fede side op mod solen. Og der er også lige til nogle billeder af den her fine udstilling her. Nå, vloggen har ført mig ind til byen. Jeg tænker sådan, at vi lige kører over derovre på den anden side af byen. Havnen, området. Så tager vi nogle billeder derovre. Lav lige en lille opdatering på fremtiden. Se til det. Nå ja, så fik jeg lige opdaget nogle nye YouTubers. Så har vi ham jo. Hvad der? Fra København af. Beast og Kylle, kalder de sig. Jo allesammen, og velkommen tilbage til endnu en video på kanalen. Mig og Kylle kunne ikke finde det slot, som vi gerne vil ud på. Og var det ikke det, der lige foran os? De kører Ninja 6,5'er og en MT-07, jeg er ret sikker på, det er. Og de er startet. Det er simpelthen hver anden med bare at lave det, de synes er sjovt. Så laver de en masse... det larmer han nu. Så laver de en masse Walterific lydeffekter. Yes. Eller bare sådan Walterific effekter generelt. Men hvis ikke man kender Walterific, så ved man ikke, at det er hans. Men de er sygt gode til at klippe dem. Spunky unge fyre, som bare synes, det er pisse sjovt at køre motorcykler, så hygger de sig med det. I dag, hvor jeg filmer lige nu, der har de vist nok gået ud på Amager Strand og holdt et meetup. Og så er det meningen, at når jeg kommer til København onsdag den 25. for at krydse over til Sverige igen, for en ny track day, det er den, vi skal over og snakke om, så jeg tror jeg, at vi laver en vlog sammen. Og se, om der er nogle andre, der står på turen fra Storebæltsbroen og ind til Øresundsbroen. Jeg skal bare sige til, ikke? Skriv i kommentaren, hvis I lige skal hoppe på, så laver vi sådan en lille køretur. Så det ikke bliver for meget motorvej, ikke? Men stadig. Til. Jeg er nødt til at slukke GoPro, så
Så kommer lige sådan en kavalkade af choppers dudes. Jeg ved ikke lige, om de kører en klub sammen, hvad de gør. Men de larmer. De gjorde det ikke, hører mig, når de holder derhen for at lade larm. Trak han lige en kåre der. Ja, det er kultur, mine damer her. Jeg ved, hvor de skal hen. Skal vi følge efter dem? Sådan var vi også engang, drenge, piger. Da vi var unge, der kørte vi også stærkt. Nå for helvede. Nu drejer de fra. Og kæft, mand. Så er vi kommet på skovtur. Så vi kommer ned og forstyrrer alt for mange i deres aften. Dogging sex her. Kæft, de hygger her. Mens jeg står og skyder billeder, så skriver kæresten Christina at Photos Inc. på Instagram, om jeg lige vil køre hjem og så lige være et lift for hende, fordi hun skulle ud til stranden, Moskva Strand, som faktisk ligger et lille stykke ude af den vej, jeg er på vej ud af nu. Men jeg skal så lige ind til byen og hente hende først. Om jeg ville det, tænker jeg, yeah. Det er da en køretur, med ikke? Godt være, jeg lige skal have nogle andre handsker på. Det gør vi da bare. Så det gør vi lige. Så fik vi hentet hende her. Kørte hende ud til, ja, det fjerneste sted, vi næsten kunne komme i tanke om. Fordi de skal drikke og ligge i telt. Så kommer det der Mordor derinde lige om lidt. Så skal jeg lige skynde mig hjem, og det var blandt selv slik. Det var pisse fedt. Så har vi sat hende her. Der er bare en bakes og hygge herude. Nærmer mig for slik. Damer, slik, og nu regnvejr. Sagde mig lov for, at det er nederen lukker at komme tilbage på, hva'? Hvor så kæft. Nå, men det der opdatering, jeg sådan set ville have lavet, som der ikke lige kom før, det er bare, at den 26. og 27. der deltager jeg i en track day med Valhalla Racing igen på Ringknudstop. Og I må gerne komme med. Vi bliver en helt JP-lejr. Det kan det hele taget ske at blive pissehyggeligt. Det ved jeg, det gør, men det er altid hyggeligt at få endnu flere nye introduceret til miljøet. Ej, nu kommer regnen. Skulle jeg lige købe mit slik herinde, mens det regner? Det tror jeg skulle lige at gøre. Jamen så slutter vi da bare vloggen her. Som sagt, så kommer jeg så til at køre til København til den der track day, som er i Sverige. Så fra broen, Storboldsbroen, over til Øresundsbroen, der kommer der til at være sådan en lille køretur. Og det bliver så onsdag den 25. Og der kan man jo så joine mig. Jeg skal nok gøre opmærksom på, hvornår jeg kører over Storboldsbroen. Så man kan nå at være klar på den anden side af Storboldsbroen. Det tænker jeg, når jeg kommer ind til byen, så skal jeg lige have en køretur rundt i København. Med kylle. Kylle. Og Beast og Kylle. Welcome tonight to the show with Beast og Kylle. For ikke at få vandet i hovedet. Og kæft, det regner nu. Og så kan jeg ikke se noget. Men til gengæld så får jeg så ikke vand i hovedet. Så det er jo dejligt. Det er rigtig vådt. Det er møg vådt. Længe. For meget.
blød igennem på lænden af mig. Nej. Men det er hyggeligt. Det er lidt som den der vlog, Gekson lavede, hvor han gjorde grin med mig. Nej, det gør han ikke. Han tager bare lige for at repræsentere mig. I ved godt, det der du kan døje med på display, eller hvad? Og kæft, det er egentlig heldig nok, at det der nummer, jeg har sat på display på TikTok, som har kæft på Spotify, som jeg ikke må spille, fordi det er copyrightet. Det her, det hedder Thunder. Gør det ikke? Jo. Og så kører jeg her i fucking regnvejr. Så. 27.999 km. Sådan er. Sort display, mærke. Det er lidt mindre intrusive for mit syn. Nej, skat, hvor du skylder! Hold da kæft! Jeg har ikke noget imod at køre i regn. Det har jeg slet ikke. Jeg har gjort det mange gange. Det er til en vis grad hyggeligt. Jeg vil dog sige, at den hyggelige del af det, den er velbevaret, hvis man har tørt tøj på. Men tror ikke bare, er det ikke bare her, vi tager af? Jeg tror, hun får lov til at betale snacks i dag og i morgen på det her. Hvilket jeg synes er lidt optimistisk. Hvorfor er det, jeg bare skal fange alle de der banditterne her?